At vi skulle bare have ravet et par vægge ned, og lige sænket gulvet, og lige synlige bjælker, og jeg tænkte, at om 14 dage, så er vi færdige med det. Men det var vi så ikke. Så kom vi til at vælte alle væggene, og den sidste væg, der stod tilbage, det den, der var der. Så var jeg væk lige en aften, og da jeg så kom hjem, så var den også væk, væggen. Og så det hele det her bare, det er bare blevet mere og mere og mere. Sådan er det med gamle hus. Det tager altid lidt med sig. Når man får lukket op for det, så ser man, hvad der er inde under, og så må man tage den derfra. Der er jo et eller andet med, at man selv får det udført, som man har lyst til, og tager det lidt hen ad vejen. Der er ingen tegning eller noget på det. Vi bygger det lidt sådan hen ad vejen, som vi synes, det skal udformes. Og så tager vi 14 dage til Caribien, når vi er færdige. Ja. Det er jo nok lidt med stolthed, tror jeg. Det vil man ved, at man har lavet det er i orden, og man nogle gange skal aflevere det til en eller anden, hvis man skulle hen og sælge, eller der bliver et eller andet, så ved man, hvordan det er lavet, og man ikke kan gå på kompromis et eller andet tosset sted. Det er fantastisk at sige, at vi har bygget huset.